Nu kommer nummer 5. Tandstikker. Og vi starter med nummer 5A, som er meget enkelt. Vi holder en flad hånd, og vi står her på kravebenet og siger tandstik, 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 tandstik. Men mens vi gør det med benen, ser det sådan her ud. 1, 2, nej, lidt langsommere. 1, 2, 3, 4. Tandstik, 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 tandstik. Tandstik, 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 tandstik. Tandstik, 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 tandstik. Det skal du prøve. Prøv at se, hvordan jeg gør. Start med det højre ben her. 1, 2 og 3 og 4. Tandstik, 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 tandstik. Nu prøver vi uden at vi siger tandstik, bare kun med hånden. Er du klar? 1, 2, 3, 4. Tandstik. Tak for det. Den skal du også kunne.